af de største begivenheder inden for sejlsporten, løbet om The Finn Gold Cup, blev arrangeret i 1957 af Karlstad Kanoklub på den store sø Vänern nær ved Karlstad i Midt-Sverige. Ikke mindre end 70 sejlsportsfolk fra 13 forskellige nationer deltager i regattaen, og de mange farverige flag er med til at skabe en smuk ramme om sejladserne. Fra nær og fjern kommer deltagerne med deres finnjoller. Den kendte svensker Richard Sapi sammen med sin unge nevø, der betragtes som et stort svensk håb. Det lover godt for et spændende løb. Om 5 minutter går starten. Pustende er vindstyrken meget stor, og sejlerne må give alt for at styre de små fartøjer. Trods dygtighed og erfaring kan situationen til tider være kritisk. Og her er det Sabi, der bliver våd. Se den mesterlige manøvre her. Den kan til tider være vanskelig i en finnjolle. Kampen fortsættes med uformindsket fart. Vandet skyller ind over bådene. Trods alle anstrengelser fra de øvrige deltagere kan ingen forhindre Jørgen Fogler i at vinde The Finn Gold Cup fra 1957. Lykkelig glider han ind til land efter 4 dages hård kamp. Deltagerne har vist sig at være gode sportsmænd. Der har ikke lydt en eneste protest fra hele dette felt med 70 deltagere. Jørgen Fogler skal have førstepladsen. Nummer 2 er Harald Eriksen. Nordmanden havde et udmærket løb. Og nummer 3 bliver André Nelly, den høje, sympatiske belgier.